Den mest uforklarlige oplevelse, vi har haft her i huset, det er Arne. Arne, han blev jo bort ud af huset, og han har boet her siden, at det blev bygget. Og Arne, han går altså med jævn mellemrum her fra køkkenet og ud i gangen. Og jeg har ikke talt på, hvor mange gange, at jeg har gået ned i kælderen og arbejdet. Og så har jeg hørt, det er gået rundt op, og så har jeg kommet op, og er der nogen? Er der nogen? Og det er det jo ikke. Og så på et tidspunkt, der havde vi vores lille knægt, som gik og arbejdede ned i kælderen. Og jeg gik ind ved siden af, og vi gik rundt, og lige pludselig så løb han op og gemte sig under sofaen. Og vi kunne bare ikke få ham ud af sofaen. Han var skræmt for videre sans, og vi anede ikke, hvad det var. Vi var godt klar over, at Arne han er nok lavet lidt, men Arne han kan godt lide, at vi har renoveret huset og gjort det pænt og godt, så vi følte egentlig, hvad et fint forhold til. Men der blev, Emil så bange, så han gjorde det, at han sagde ikke noget. Han fortalte ikke noget om det. Det tog 1½ år, før vi fandt ud af, at han havde følt og set en mand stå ved siden af ham ned i kælderen, mens han havde stået og hamret med en hammer. Og manden han kunne ikke beskrive, hvordan han hele så ud, fordi det var sådan en skygge, men han var der. Så der gik jeg altså ned i kælderen, og der stod jeg, på trods af, at jeg er meget analytisk og ikke rigtig tror på det der, men der gik jeg ned, og så råbte jeg til Arne, at hvis han ikke opfører sig ordentligt og sød over for mine børn, så kommer jeg og henter nogle åndejæger. Og siden da, der har han faktisk ikke rigtig andet end bare været sød og godt den gang imellem tændt lidt lys og sådan lidt. Men Arne, han er her. Ja.